du er blevet arbejdsløs som medlem af Grafisk Forbund Kreds 1, behøver du ikke at gå i stå. Arbejdsløshedsudvalget har en række fine tilbud til dig. Se med på denne video. Når du bliver ledig, skal du, for at få udbetalt dagpenge, altid henvende dig i kredsens A-kasse. Hvis der er ventetid, trækker du et nummer. I A-kassen skal du udfylde en ledighedserklæring, og du får blandt andet udleveret en folder om de tilbud, som fagforeningen har til arbejdsledige, ligesom du kan få det seneste nummer af ADU's lille avis. Du kan i ventetiden nyde en kop kaffe, læse dagens avis, eller du kan få dig en snak med kolleger omkring bordet i foyeren. Du vil i A-kassen muligvis blive bedt om at henvende dig i anvisningssekretariatet på første sal, hvis du endnu ikke er blevet registreret der. På samme etage har ALU sit kontor. Arbejdsløshedsudvalget, i daglig tale kaldet ALU, har 4 medlemmer for hver af de 4 faggrupper. De samarbejder med øvrige arbejdsløse kolleger om en lang række gøremål. Kontoret bruges også af ALU-Visens redaktion, der 14 dage før den kommende udgivelse tilrettelægger bladet. Også du kan bidrage med artikler til ALU-Visen. ALU's forskellige udvalg holder deres møder her. Jamen, Kreds 1 har mange gode tilbud til de arbejdsløse. Torsdagsmøder i lige uger i forbundets kælder. Her er gratis kaffe fra klokken 9, hvor du kan købe morgenbrød og læse dagens avis. Der er senere mulighed for at købe øl og vand til rimelige priser. Her får man klaret hele verdenssituationen, også sin egen. Møderne starter klokken 10 med aktuelt kvarter. ALU's formand og eventuelt andre informere om den aktuelle situation for arbejdsledige. Der vil herefter være et arrangement af enten oplysende eller underholdende karakter. Det kan, som du ser på filmen her, være kredsens formand og faglige sekretærer, der oplyser om de nye kontingentsatser og svarer på spørgsmål fra salen. Disse arrangementer er velbesøgte. Det kan også være et kulturelt program, som Irsk Dag. Her har vi valgt at vise klip fra en italiensk dag, hvor minestronesuppe, lasagne og tortellini skylles ned med italiensk rødvin, ledsaget af musik. De mange fremmødte havde en festlig dag. ALU har også aktiviteter af mere sportslig eller hobbyagtig karakter. Hvis du er til sport, kan du en gang om ugen spille badminton i Nørrebrohallen. Ketcha kan lejes. Her suser fjerbolden gennem luften i et tempo, der også vil passe dig. Efter spillet og et svalende bad, er der rig mulighed for socialt samvær i hallens cafeteria. Der er ingen tilmelding, du kan blot møde op.
der betales et mindre beløb som brugerbetaling. Du kan også vælge at gå i et motionscenter, hvor Grafisk Alu har fået adgang i dagtimerne til små penge. Se under kalenderen i Aluvisen. Måske er du mere til kugler og kegler. Så er det bowling, du skal gå til. Der spilles 2 timer om formiddagen, 1 gang om ugen. Der spilles på diverse niveauer. Det vigtigste er at deltage og få en god formiddag sammen med andre kolleger. Jeg synes, det er dejligt at være hernede. Jeg er sammen med kollegaerne og spille bowling hver onsdag. Hvad synes du om prisen for det? Jeg synes, det er fantastisk billigt. 25 kroner for 2 timers bowling. Man får dejlige motioner det hele, og sammen med kollegaerne. Ikke? Så det, jeg synes, det er så billigt, så det går helt ondt. Ja, jeg har lige meldt mig til revyen. Går du med en lille skuespiller eller sanger i maven, så skal du være med til at spille revy. Ja, jeg har været med i revyen de sidste 2 år som musiker, og det har været smadret sjov, selvom det selvfølgelig har været slid. Man oplever sine kolleger på en helt anden måde end på en traditionel arbejdsplads. Jeg kan kun varmt anbefale andre at melde sig, enten som musiker, skuespiller, tekniker eller tekstforfatter, og så er det en god måde at bruge sin fritid på. Der undervises i stemmetræning, rytmik og dans. Inden premieredagen oprinder, har der været hektisk aktivitet for at få alt til at klare. Her vises et klip fra revyen 92 fra hovedbestyrelsen og kolleger. De snakker sgu alle sammen om det. Det er fændes grafisk forbund. Det er fandme uhyggeligt, du! Når man tænker på, hvem det er, vi skal være fælles med. Vi er nu i den afgørende fase, hvor de grafiske søster og brødre må stå sammen. Siger min forbundsformand, ham kødmoste. Nu er jeg altså ikke længere kaldet O. Rasmus fra i hundehovedet. Eller Tom Dømming fra en platugle. Det er fandme uhyggeligt dog. Hvem skal vi sommeren til? Arbejdsgiverne, nu skal vi da ej. Jeg har konstateret med glæde, at den grafiske industriens leder indser nødvendigheden af samarbejdets nødvendighed, siger ham kødmos. Det er fandme uhyggeligt, du! Det er det sgu! Det er meget uhyggeligt.